Men vi har den her robotarm her, som er koblet til to motorer, vi har på begge sider her. De er så koblet til nogle styringer, som vi har placeret her. De her styringer er koblet til det Arduino-board her, som så er koblet til den her computer her, hvor vi så programmerer på. Udover det, vi har her, så har vi koblet en Kinect til. Ja, er jeg... Kan vi bare helt til venstre? Det vi prøver nu, det er, at Kinecten skal opfange min hånd ordentligt. Sådan så den ikke laver underlige bevægelser. Så nu, når jeg drejer min arm til venstre, så kører robotten med. Og når jeg drejer til højre, så kører den også med. Det samme op og ned. Så skal vi se, om vi kan ramme den kop der. Tæt på. Ja! Sådan der. Tilbage til startpositionen her. Så. Og det er så egentlig sådan, den fungerer.